så fucking hurtigt, at jeg faldt ud af vejen, og så var jeg ved at ramme et træ. Den hoppede bare rundt min vogn. Nå, jeg må ikke overhælde, Jeg kom til at køre over for rødt, drenge. Det gør vi bare alligevel, det gør vi alligevel. Nej, jeg ramte en bil. Jeg skal ud og køre 90 på den der vej der. I synes, drenge, jeg skal ud og køre 90 på den vej, som Jesper han væltede på. Nej, hvorfor bremser det? Jeg synes, drenge, Nu skal jeg bare betale 800. Men drenge, det er at jeg skal fucking betale 800 nu. Ja, Jesper, jeg kørte over for rødt 2 gange. Jeg gider ikke at vente. Ja, jeg skal kun køre 40, jeg kører 90. Så roligt. Og nu kører nu. Evnes være på udflugt, mand. Så nu kunne han. Nej, hvor fantastisk var. Her skal man også lige sige. Bare kør ind i ham. Kalmor! Ej, det er gjort. Nej, den er i min lomme. Drenge, nu kan jeg lige ind i en. Nu er jeg ved at blive træt. Finde parkeringsplads. Tror ikke det, jeg er i gang med? Det skulle da ikke mig, vel? Det skulle da ikke mig, der kørte ind i en bil på 90 km/t. Nej, jeg var så tæt på at ramme ham. 90. Nej! Min lastbil er ved at gå i stykker nu. Det mener. Da! Nice! Rammer jeg fucking ikke det. Jamen, der kører for hurtigt, og jeg skulle tage ned på en motorvej, så og... Der kører. Så skal jeg køre hurtigt igen. Hold det der væk. Er der Niklas, du har godt det der motorskilt, ikke? Motortrafik. Ja, nej, motorvejsskiltet, ikke? Det er bare helt smadret væk. Det er der ikke mere. Ja, jeg ved godt, det er ved at blive træt. Jeg kan jo ikke finde en parkeringsplads. Ja, sådan en parkeringsplads. Ja, der. Nej, det var det ikke. Ja. Nej! Min mand, han er bare ved at blive træt. Du kan snart sove. Nej, du væltede det sted, hvor Jesper han væltede. Jeg kom op igen! Nej. Det så jeg vist ikke komme. Stop! Nå, ja, jeg er alligevel over. Det er en motorvej, jeg kører 40. Ej, så er der fucking en bil, der kører ind i mig. Ej. Nej, jeg kørte over på rødt. Ej. Hvorfor fuck er der hele tiden biler, der kører ind i mig? Det er bare ikke ligesom,
dejligt, fordi min mand han er ved at sove, så kan man lige til at køre over så kan man lige til at køre over 2 af de der lyskryds der. Fuck. 190 XP, det var ikke fortjent. Og så fik jeg 8000. Ja. Ja. Det koster 9000. Din lastbil er beklageligvis blevet